Hej så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til episode 3 af Adventure Dysten. Som lovet er den altså ude i weekenden. Det sagde jeg i sidste episode, at jeg ville gøre, fordi der gik en faktisk bogstavt talt en hel uge, før episode 2 var ude efter episode 1. Nu er det sådan, okay, nu kommer den her episode 3, det mindste ud lidt hurtigere, end man kan sige episode 2 udkommet til episode 1. Så det håber jeg i hvert fald, I sætter pris på. Vi kan se holdet her. Sidste episode runder vi altså af med to rage quits, og både Hunter og Williams er begge to på 8 mål hver, hvilket vil sige, at de begge to har lige præcis fået opfyldt non-rare sølvholdet. Det vil sige, at vi skal til at op næste gang ud og investere i rare sølvspillere, når de får scoret nogle flere mål. I hvert fald indtil videre har vi vundet alle vores 4 kampe, og alle 4 kampe har vi vundet i rigtig, rigtig forrygende stil. Så lad os håbe, at de gode takter fortsætter. Så vi har første hold her. Okay. Au, det er faktisk et godt hold, det her. Et lille hybrid, den her, mellem noget CA og noget Premier League. Med Morata foran, som faktisk ikke får fuld kemi, ellers får resten af holdet faktisk fuld kemi. Ej, det er godt, Bonaventura i midten heller ikke. Men, ja, det er nok det bedste hold, vi har mødt indtil videre. Stærkt spillet, det der er rigtig stærkt spillet. Hvem har vi her? Danny Williams finder vores nye spiller ind foran. Og Alex Hunter får målet. Okay, det er så virkelig, virkelig, virkelig ace. Og det er sådan en, hvor man tænker, okay, det er virkelig uheldigt for Danny Williams. Han får sådan en der, fordi han gør faktisk alt rigtigt. Vores spiller den på midten, jeg har ikke lyst til overhovedet at prøve at udtale hans navn. Sparker den ind på målmanden, fint taget Ederson i første omgang, så får han altså et meget heldigt mål. Jeg ved godt, det er lidt AIDS, men jeg kan ikke gøre ved det. Åh, det er godt spillet. Rigtig godt spillet, det der. Kan vi komme ind på kroppen af ham? Det kan vi ikke. What a save, Butland. What? Den troede jeg så meget, William sparkede ind, den der. Jørgen sparker efterfølgende. Rauer stolpen. Vi får den clear i første omgang. Får et frispark i anden omgang også. Kæft, mand. Det var tæt på i 2 omgange. Nej, det er godt spillet. Godt spillet rundt. Kommer tilbage og får ham dækket lidt af, for at afskære nogle afleveringsmuligheder. Hjælper ikke særlig meget. Godt spillet rundt. Fint taget af Butland. Det var så elendigt afleveret, det der. Og vi satte os der for at overhovedet ikke fatte på bolden. Hvorfor glæder min spiller? Okay. Så i første omgang, det var bare elendigt spillet. Jeg ved ikke, hvorfor han har været den lige ind på spilleren. Men i anden omgang, hvad lavede min spiller helt præcis? Jeg ved ikke lige, hvorfor han glæde. Jeg trykkede ikke på firkant, men okay. Fik jeg lidt mærkeligt, men hvis man kan få lov til at se det igen. Gør vi der. Jeg ved ikke, hvad han laver helt præcis. Okay. Åh, det er godt spillet. Lækkert spillet, Daniel Williams. Med skud ud fra. Går lige over. Godt brugt det der. Vigtigt det der, Goldson. Ja, det er godt læst, og jeg ved ikke, hvorfor jeg stadig aldrig, jeg kan se, han løber ind med Bakayoko og dækker den af. Kan vi komme ud til Morata? Faktisk rigtig godt lavet det der. Det er så godt lavet det der. Han scorer ikke. Hvor er vi heldige. Det var ellers vanvittigt godt spillet. Nej, det er godt spillet. Han er i overtal der. Kommer også udenom med Insigne. Kan ikke rigtig komme ind på kroppen ham, så scorer han til 2-1. Fuck off, mand. Hvor det pisser mig af, fordi jeg synes, vi har spillet fantastisk. Og alle de gange, som jeg selvfølgelig ikke tager med, fordi det ikke bliver til highlights, men alle de gange, hvor jeg hele tiden intercepter ham, takler ham, spiller den rigtigt osv., og han bliver ved med at presse på, fordi han spiller bare er bedre end det. Pisse især faktisk, vi kommer bagud der. Det er så godt spillet, det der! Come on, man! Oh my god. Oh, time waster i en online enkeltkamp. Come on, dude. Er det her for real? Og der problemet er bare sådan, at man kan ikke gøre en skid ved det. Det er til gengæld godt afleveret. Det bliver sidste chance nu i hvert fald, hvis vi skal nå noget. Godt spillet her. Ud til Murphy. Kom on, dommer. Giver du os ikke den der med? Det der var kun lige 2 minutter, så fløjter han af. Jeg har spillet meget længere. 2 minutters lagt til. Come on. Der er ikke noget at gøre ved det.
Alex Hunter får selvfølgelig sit mål, han får en opgradering på sin side, men hold kæft, hvor er det irriterende at tabe nogle kampe her, hvor jeg egentlig føler, at vi kunne have fået meget mere ud af det. Well, efter den bullshit kamp, så skal vi selvfølgelig have lavet en opgradering. Vi vil egentlig bare gerne direkte uden nu lige at få rettet op på det her, den her elendige kamp, vi lige spillede. Men først og fremmest skal vi selvfølgelig have lavet en opgradering på Alexanders side. Og det er altså en venstre midt, vi faktisk skal have ind nu, i stedet for Bamba her. Jeg tænker, altså der går nok lige et par kamper, så skal vi have ham udskiftet alligevel. Men vi skal have en ny spiller ind her. Det er altså ham her, Sara her, som faktisk har nogenlunde samme stats som Bamba. Ikke en opgradering som sådan, udover at han lige har 93 pace, hvilket, altså, det i sig selv, det er bare en verden til forskel, så jeg håber i hvert fald, at den lige få kamp, vi kommer til at bruge ham, at han kan komme ind og gøre en forskel. Right, næste udfordring, vi står for, oh my god. Ah, oh fuck's sake. Ja. Cool, 4-2-3 information her med et par informs, Benzema, og et rigtig godt forsvar. Ja, det skal nok blive rigtig sjovt. Godt spillet. Det er godt taklet, altså. Lækkert. Jeg har brug for lidt flere offensive kræfter. Den kommer faktisk til Alexander, det overhovedet ikke det her afleveret den. Men Hunter bliver reddet i første omgang. Og så hætter til bolden, selvom der er frit mål, og egentlig bare skulle sparke den. Okay, jamen det var da virkelig udueligt gjort det der. Nå, faktisk godt spillet. Uheldigt, at vi ikke får scoret det ellers. Så er det Sara. Kom så, Sara. 93 pace. Lad os se, hvad du kan. Danny Williams går lige ind og laver et frispark, der ikke som sådan bliver dømt. Ligger den ind til Murphy. Murphy gør det til 1-0. Hold kæft, hvor er det AIDS, det der. Danny Williams går direkte ind og nedlægger modstanderen. Og fordi at det som sådan, altså fordi at det er ikke mig selv, der gør, når jeg laver det, så fløjter dommeren det slet ikke. Og vi får altså bare helt frit løb. Det er så lidt ærgerligt, at han ligger den til Murphy. Det er faktisk ikke det, vi lader ham til. Men okay, vi får målet. 1-0. Come on. Ja, tak. Godt spillet der, frem til Alex Hunter, kommer faktisk også udenom Alex Hunter, har stadig bolden, hvem finder vi inde foran, ikke ham jeg vil have i hvert fald, han kommer derop, Danny Williams, what a goal man, hvor er det lækkert, i første omgang ville jeg faktisk have haft den ind til ham nummer 5, der han løber sig væk, finder så en fantastisk 2-1 der, eller 1-2 hedder det så, en 1-2, ja, finder en fantastisk 1-2, ham nummer 5 og Danny Williams, og vi kommer altså foran 2-0. Lækkert det der. Kæft, vi spiller den godt rundt her. Ja tak, hvor er det lækkert. Alex Hunter ind igennem. Ja tak, den går ind. Jeg troede lige, vi brændte. Jeg troede lige, vi fuckede op. Dum, vi spiller lækkert. Og det var præcis det samme i sidste kamp også, men der var det bare, at hans spiller var bedre. Så vi kunne ikke rigtig gøre det, selvom vi prøvede hårdt her. Der er hans spiller godt nok også bedre, men der er spilleren så bare ikke god nok, altså ham der sidder og styrer holdet. Kæft, det var lækkert spillet det der. Vi sidder fuldstændig på kampen her, 3-0 nu. Og er det et rage quit, vi er ude i også? Det er et rage quit, vi er ude i. Damn, det var lækkert det der. Danny Williams og Alex Hunter med målene. Hver især vinder 3-0. Et rage quit, det vil faktisk sige, at vi har 3 rage quits nu. For 3 rage quits på 4 kamper. Og igen, Dan før, altså det var det, jeg snakkede om, at igen, vi takler ham fuldstændig. Prøv at se, vi har 8 taklinger, han har 2. Vi sidder fuldstændig på ham, har styr på ham defensivt, det er det samme vi havde før, men der var det bare ligegyldigt hvad vi gjorde, så var han spiller for god. Right, det betyder simpelthen også, at vi skal have fyret et par opgraderinger ind. Jeg har det egentlig ikke så faldt dårligt med, at folk ragequitter. Sidste år havde jeg faktisk en regel med, at hvis folk ragequitter, så fik hver spiller et mål oveni. Så det vil sige, at her skulle de så rent faktisk have haft 2 opgraderinger, i stedet for kun en enkelt. Og det kunne man vel egentlig godt gøre, men jeg har det sådan, det er faktisk egentlig okay. Lige nu står det til sådan, at Danny Williams er på 9 mål, Alexander er på 10. Og med 10 mål vil det faktisk sige, at med Alexander er halvvejs færdig. Fordi man skal altså gå 20 mål i alt for at vinde serien, kan man sige, for at opgradere alle sine spillere. Så det svarer sådan set til, at vi på 3 episoder bliver halvt færdige. Så der kommer 3 episoder mere, sådan, hvis man skal gå direkte ud fra sådan statistisk set. Så giver det jo egentlig meget god mening, det var også så mange episoder, der var, da jeg lavede det med Costa og Mbappe, så det er faktisk okay. Så skal jeg lave, som sagt, nogle opgraderinger. Vi har altså først og fremmest ham herovre på Alexanders side. Vi skal have en ny centerback ind, og jeg ved ikke, hvorfor han gik over på venstre ving. Vi går ned her, og det bliver altså ham her Remy, vi har herovre fra Montpellier, som vi sætter ind. Faktisk et rigtig, rigtig fint kort, rigtig god fysik i forhold til, han er 71-rated. Decent pace også, forsvar kunne være bedre, men
som det her med 71 rated, så det er sådan set okay. Og så skal vi også have skiftet ham af Goldson ud. Det er faktisk med en spiller, som jeg går ud fra, at folk nok kender. Det er altså ham her, hvis vi går hele vejen ned til sølv, så er det altså ham her, Toran Sebe her, vi skal have ind. Faktisk rigtig, rigtig fin kort, han har så 75 PS, 72 defending og 72 fysik. Virkelig, virkelig, virkelig godt kort. Og han passer selvfølgelig også fint ind på den højre side. Men udover det, så er der altså heller ikke andet at komme efter i den her episode her. En rimelig kort en af slagsen, sådan er det, når man får rage quit. Men i hvert fald en fin episode nonetheless. Endnu et rage quit, endnu et lidt irriterende nederlag, men sådan er det. I hvert fald så er, har vi som sagt Alexander på 10 mål nu, Daniel Williams på 9 mål. De følger stadig rigtig godt ad, men for første gang nogensinde, så afslutter vi faktisk en episode, hvor en af spillerne er foran den anden. Så ja, rimelig spændende der. Men udover det, så er der altså gerne at sige en tusind tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Subscribe, sig mere. Og vi ses.